Jeg havde en manager, nu har jeg ikke nogen. Så ring til mig, hvis jeg skal spille en tone. Og jeg spiller gerne guitar og synger det, selvom I haters ikke synes det er særlig fedt. Så skal vi lære det. Na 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 na. Det bedste bedste af alt er min fans, der bakker mig op. Med sjov og musik, jeg føler jeres krop. Og jeg ved godt, at min humor, den er sort som nat. Men jeg bliver ved, så længe det er fucking værd.